Jeg vil nu udlede beviset for produktreglen, og her ser vi produktreglen, som siger, at hvis f og g er differentiable i x0, er også produktet f gange g differentiable i x0. Så derfor så har vi differentialkvotienten til at være f gange g mærke x0, er lige med f mærke x0 gange g af x0 plus f af x0 gange g mærke x0. Vi kan derfor også antage, at f og g for at være en differentiabel x0, så derfor der finder vi grænseværdien for f og g. Så f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h gående mod f mærke x0 for h gående mod 0. Og for gx0 plus h minus gx0 delt med h gående mod mærke x0 for h gående mod 0. For at bevise, at f gange g er differentiabel i x0, så benytter vi tretrinsreglen. Og i det første trin, der finder vi funktionstilvæksten for f gange g, som har formen delta y er lige med f af x0 plus h minus f af x0. Vi indsætter nu vores værdier ind i den her formel, så vi får et delta y er lige med f gange g af x0 plus h minus f gange g af x0 er lige med f af x0 plus h gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0. Jeg går nu til andet trin i tretrinsreglen, hvor jeg finder differenskvotienten, som er betegnet delta y over h. Vi indsætter så nu bare vores resultater fra første trin ind på delta y's plads. Så vi har f gange g af x0 plus h minus f gange g af x0 delt med h er lige med f af x0 plus h gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0 delt med h. Vi kan så se, at nu skal vi så rigtigt til tredje trin i tretrinsreglen, hvor vi skal finde grænseværdien. Men da vi har, at f af x0 plus h her har grænseværdien f af x0, og gange g af x0 plus h har grænseværdien g af x0, og her har vi bare grænseværdien f af x0 og g af x0, kan vi se, at tælleren den bliver 0. Og vi har også, at nævneren bliver 0, fordi at h er så uendelig lille, at den er 0. Så derfor så lægger vi tallet f af x0 gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0 plus h til tælleren, for at få differenskvotienterne for f og g frem. Dem sætter vi så bare ind her, så vi får, at delta y over h er lige med f af x0 plus h gange g af x0 plus h plus f af x0 gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0 delt med h. Vi kan nu se, at vi har g af x0 plus h til at optræde både 3 gange i hele den her brøk. Så derfor vil jeg nu benytte mig af at sætte en fælles faktor uden for parentesen i både første og tredje led. Så vi får hernede g af x0 plus h gange f af x0 plus h minus f af x0. Og samtidig har vi f af x0 til at opstå flere gange, og derfor sætter vi også f af x0 uden for parentesen i anden og fjerde led, så vi får at f af x0 gange g af x0 plus h minus g af x0, og så delt med h. Nu når vi har sat faktor uden for parenteserne, kan vi godt tillade os at dele vores brøk op i 2 brøker. Det kan vi godt gøre, da vi ved, at når vi har en fælles nævner, så kan man dele dem op i 2 brøker. Så vi får, at delta y divideret med h er lige med g af x0 plus h gange f af x0 plus h minus f af x0 plus f af x0 gange g af x0 plus h minus g af x0 delt med h, og så begge funktionerne her delt med h. Vi kan nu sætte en fælles faktor foran tælleren, eller foran hver tæller. Her får vi så g af x0 plus h til at stå nede foran brøken, så vi ganger op på f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h, og herover sætter vi f af x0 nede foran tælleren, så vi siger f af x0 gange g af x0 plus h minus g af x0 divideret med h.
Vi har nu fået de her to brygger til at ligne vores grænseværdier, som vi fandt øverst op for f og g. Og derfor kan vi så finde vores grænseværdi. Vi finder nu grænseværdien i tredje trin af tredjetrinsreglen for differenskvotienten for h gående mod 0. Vi kan så dele den her bryg op og kigge på hver af de her faktorer for sig, og se at gx0 plus h går mod gx0 for h gående mod 0, og at fx0 gående mod fx0 for h gående mod 0. Vi kan så lægge de her to grænseværdier sammen, og så får vi, at delta y over h går mod gx0 gange f mærke x0 plus fx0 gange g mærke x0 for h gående mod 0. Vi ser så, at vores produktfunktion f gange g har en grænseværdi til at være f gange gx mærke x0 er lig med fx0 gange g mærke x0 plus f mærke x0 gange g x0. Og den her funktion ligner jo rigtig meget den funktion, vi skulle bevise.